Hej alle sammen, jeg skal starte min første video her inde i chatten her. Let's go, boys! Det her er Victor Bjergs første account. Ikke også? Ja, manden! Jihi! Victor, du er en tudefjæs. Hvad siger du til det? Hold din kæft. Der er et vågen. Lige op til her, ligesom. Victor. Hvad? En død, bro. Hvad siger du? En død, mand! Fucking skidt på den fucking lille sorte af, mand. Der er en. Ja, han er over mig. Er det over? Lad heroppe. For helvede. Hvorfor gerne? Shit, der er to. Der er to på mig. Ja, Victor løb. Grind. Død. Kom nu! Hvad sagde du? Jeg sagde ikke noget. Bare rolig. Hvad? Bare rolig. Jeg sagde ikke noget. Prøv at se, hvad jeg lige faldt der. No way. Se hans loop. Victor, kan du høre mig? Ja. Jeg er så med på videoen. Ja. Altså, de kan godt høre dig, ja. Kan du høre mig nu? Ja. Jeg er YouTuber. Ja, jeg er YouTuber, Theo. Ja, tak. Nu vinder vi det her game, eller vi vinder det her game. Ja, det gør I. Flip det der, jeg lavede på ham der. Ja. Fuck i ringen, skidt på. Hvor er det dig? Hej. Down. Er det? Fuck dig, Theo, du stilkiller. YouTuber, det er så med stille kills. Nu. Fuck i dårlig, mand. Okay. Victor er cracked. Crackling. Okay, Victor er lige cracket. Nej, Victor, du er så lort. Hold da, du lort til at edit. Hold din kæft. Haha. Jeg kommer til. Altså, Victor, videoen er snart over. Vi skal jo bare part 2. Hvor er han? Han død. Han er her. Haha, du lort, Victor. Hvad for den der læsning gør? Haha, du lort. Det må du gerne have, Victor, det må du gerne. Du er lort. Du er lort.